Ja, velkommen til en ny blog. Jeg vil fortsætte med den her, kan man sige, esoteriske Kristus-erfaring. Fordi jeg synes, der står mange gange, når man hører om den, så synes jeg, at den mangler sådan forskellige ting. At den ligesom, jeg vil prøve at sætte den sådan lidt mere i perspektiv, så det ligesom, at den, man også viser, hvordan ligesom den virker ind på ens esoteriske liv. Men også hvordan ligesom de forskellige oplevelsesdimensioner i den, de har forskellige karakterer. Altså det, altså, der sker med mig, ligesom når jeg har haft den her oplevelse, at jeg var ude i den her kloleverden, det er, at det så går der nogle år, hvor jeg sådan egentlig ret intensivt bearbejder det her, som jeg har oplevet, og prøver ligesom at finde hul og hale på det. Altså både på den her måde, at jeg ligesom forsøger at ligesom at undersøge og generindre og fordybe mig i det på den måde, men også ved at så prøve at læse forskellige ting. Men så går der ligesom en del år med det her arbejde, og så får jeg en, kan man sige, en lignende oplevelse eller erfaring. Og den er ikke lignende på den måde, at den ligner, men den har ligesom samme art, at den har den her, kan man sige, kosmologiske karakter. Og den første del, som jeg fortalte om, den foregår der ved sommersolværv, altså hvor solen vender og går fra nord til syd i den her periode. Mens den her nye oplevelse, den falder sådan meget tæt sammen med det, man kalder for efterårsjævndøgn, altså vårjævndøgn på de her skandinaviske sprog, som ikke er dansk. Og der er også den her lighed mellem de på den her måde, at de foregår, kan man sige, begge om natten. Det er ligesom om, at mens den første ligesom foregik sådan der ved 10-11 tiden om aftenen, efter at solen står ned, eller går ned, så opstår den her hændelse her, den foregår sådan lidt senere på natten, sådan ved 1-2 tiden, vil jeg tro. Og det vil sige, at der er mørkt udenfor, fordi det er jo i september måned, det her foregår så. Altså det, der er sådan karakteristisk ved den her også, det er, at det ligesom igen på en måde, så bliver jeg ligesom rykket ud af kroppen. Men den her gang, så bliver jeg ikke sådan rigtig rykket ud, sådan som i den anden, hvor jeg følte ligesom, der var sådan en bevægelse nedefra, sådan strømmet ud af. Det her foregår meget mere stille. Det første, der sker faktisk, det er ligesom, at det hele, altså jeg står et sted, altså det er i en bakke eller foran en høj, eller jeg står lidt oppe i højden, så ligesom et landskab. Og så er det ligesom om, at det, som jeg kan mærke her omkring mit solar plexus chakra, så forsvinder hele jorden omkring mig. Det vil sige, den her høj, som ligesom står op mod horisonten, og hvor man også ser stjernehimlen, som kommer op bagved den, den forsvinder. Det er ligesom om, at det, ligesom, der er en kraft inde i, kan man sige, solar plexus chakra her, som gør, at den skubber ligesom verden væk. Og når verden så ligesom bliver skubbet væk, så opstår ligesom en meget sådan fortætning af mig selv. Det er ligesom, at og det er den her fortætning af mig selv, den her koncentration, nærvær og sådan ting, som gør, at jeg ligesom på en måde ligesom får hele verden, den forsvinder, sådan fysisk, eller sansemæssigt, kan man sige. Og så kan jeg mærke, så begynder jeg ligesom at ekspandere, men ikke så meget opad, men meget mere udad. Altså i det, kan man sige, horisontal plan. Og jeg har også en anden, kan man sige, balance. Kan man sige, i den første del, så ligesom var alt det her med lyde og lyse og sådan ting, det ligesom gik ind i mig indefra, og så virkede det ligesom ud af. Men det, der sker her, det er mere det, at når jeg ligesom fjerner ligesom den her ytre sansindtryk, så sker der ligesom noget med, at jeg forankres her i brystet, væsentligt, men også i panden. Og så sker der også ligesom det, at der går nogle bevægelser ned langs ryggen, og så omkring rumpen, og så ned til benene, ligesom under jorden. Så det er ligesom meget forankret. Og jeg har ikke nogen følelse, at jeg svæver. Altså det havde jeg i den første, ligesom at jeg var frigjort fra jorden på en måde. Men her har jeg ligesom bare indtryk af, at jeg kommer ind et helt andet sted. På den anden side, så har jeg den her følelse af ekspansion, som er enormt stor.
og som en målsom, på den måde, ligesom at jeg begynder at mærke, ligesom at jeg begynder at ekspandere mere og mere. Men det, ligesom, det foregår ligesom sådan, at ligesom det foregår mellem de her fire hovedchakra, pande, hals og solar plexus, og så hjertechakra, på den her måde. Samtidig så begynder jeg ligesom at mærke det, at, ligesom, at det er uden for mig, så, ligesom, så er der et forankringspunkt, som ligesom, jeg orienterer mig efter, sådan, ligesom, som hænger også sammen med det her på lænden, altså det her chakra, som ligger her. Så det er ligesom det er ligesom det helt, kan man sige, banale i det, den her oplevelse. Og det jeg også ligesom lægger mærke til, det er ligesom at den måde, jeg sådan bliver holdt sammen på, altså det er ligesom at jeg på den ene side så bliver jeg ligesom presset sammen på en måde, altså ikke sådan at jeg bliver squeezed, som de siger på engelsk, men alligevel, altså ligesom det er ligesom mine chakra og hele min, kan man sige, aura organisme, den bliver ligesom fortættet på en sådan måde, ligesom at den bliver ligesom presset sammen. Og det er ligesom den her kombination af det her at blive presset sammen på den ene side, og altså det at ekspandere på den anden side, som skaber ligesom dynamikken i den. Men i den første oplevelse, så var den her meget lydlige dimension. Den var meget påtagelig og mærkbart, kan man sige på en måde. Så er det her næsten omvendt, at der er en slags meget stor stillhed omkring det hele. Det er ligesom fuldstændig lydløst. Og det er ikke bare lydløst, men det er ligesom det, at det er en slags form for lyd, som ligesom, kan man sige, er ligesom en minuslyd, kunne man måske sige. Det er dumt, men alligevel, altså ligesom, det er ligesom det, at man føler, at det er lyden, når den bliver lydløs, så bliver den en slags form for fartøj. Altså det, som man på engelsk kalder for et vehicle, altså noget, som man bevæger sig igennem. Og det er ligesom den her lydløshed, som bærer mig så længere og længere og længere ud i det her univers. I det her, kan man sige, fordi der er ikke rigtig nogen kloder på den her måde, som der var sidste gang, men det er ligesom det, at jeg bliver bragt ud i noget, og på forskellige tidspunkter så kan jeg mærke, ligesom, at jeg ligesom ekspanderer, og det der så sker, ligesom det, at jeg bliver fyldt op af noget inde i mig selv, som er en slags form for lys. Men det her lys, det har sådan en karakter, som man tit ser i den oversandslige verden, at det er ligesom lidt anderledes, end det normalt er i det sociale liv. At det, jo stærkere det her lys bliver, så bliver det også ligesom mere og mere, kan man sige, uden styrke. Altså ligesom det tiltager i en voldsom, kan man sige, volumen på den ene side, og på den anden side, så bliver det ligesom mere og mere, ligesom, der bliver ikke noget sansindtryk forbundet med det. Altså normalt, når vi ser lys, og ser på noget udenfor, så bliver vi ligesom over, kan man sige, faldt af noget, som påvirker øjet, som så strømmer ind i kroppen. Men det her, det er næsten omvendt. Det er det sådan der, at det er hånden, som jeg bliver som lyst op indefra, og også ligesom den ytre verden ligesom begynder at fremtræde på en sådan meget lysende kraft, så er det ligesom om, at jeg ligesom bliver mere og mere, kan man sige, eller mindre og mindre sanseorienteret, men jeg begynder at koncentrere mig ind i mig selv på en sådan måde, som er sådan, altså ud fra mine almindelige meditationserfaringer, så synes jeg aldrig, at jeg har oplevet noget sådan lignende på det her måde. Jeg har oplevet det senere hen, og også ser det nogle gange omkring folk, som har sådan tilhørsforhold i den her verden på visse måder. Og jeg har også mødt det i sådan oversandslige figurer eller gestalter, som jeg har mødt, som kommer som tilbage fra Mellem-Europa på forskellige måder. Og som nogle gange, når jeg laver nogle bestemte ting, så kommer de ligesom omkring mig, og så danner de en slags krets omkring mig på en måde. Og så, ligesom, så har vi en slags form for kommunikation med hinanden, kan man sige. Men det, som er ligesom påfaldende ved det, det er ligesom, at den her, kan man sige, lysende kraft, som ligesom ikke som skaber nogle sanser, men som så skaber en dybere og dybere koncentration. Og på et eller andet tidspunkt, så kan man sige, så begynder jeg så at mærke, at det som at det hele min organisme, den er sund. Altså den ligesom er sådan sund, at ligesom den, det er ligesom at jeg får en ny organisme på en vis måde. Så ligesom jeg kan mærke det, så den har en slags form for evighed i sig, på den måde, at den ligesom kan aldrig forgå. Samtidig så oplever jeg ligesom, at jeg er sund,
Men ikke sådan, at når man for eksempel vågner om morgenen og har sovet godt, så har man følelsen af, at nu kan man klare ligesom så mange ting 3-4 måneder frem. Eller sådan måske en dag eller to, eller hvor meget. Men det her, det var ligesom noget, som ligesom så, ligesom en sundhed, som ligesom så var så voldsom, kan man sige på en måde. Men det var ikke voldsom, altså, men det var så omfattende, at den ligesom... Den har en slags evig gyldighed, og når man lever i den, så føler man ligesom, at man gennem ligesom en slags form for kropsoplevelse, altså, som er en slags sundhedsoplevelse, som er også en slags moralsk oplevelse også. Altså den dimension, den vil jeg ikke sige så meget om, fordi den bliver så lidt mere kompliceret. Og det er den her oplevelse så, at man har den her, kan man sige, guddommelighed, kan man også sige, en slags form for evighed i sig. Det er ligesom det, som er karakteristisk for den. Altså, det man nok kan sige om det her, det er, at man føler ligesom på en vis måde, at man lever sammen med en slags guleverden, når man er herude. Og som er meget langt ifra en selv. Og man har også den her, kan man sige, opfattelse, eller den her forståelse, eller hvad man skal kalde det for, at den her guleverden, det er den her verden, som på en vis måde deltager i skabelsen af mig, som jeg er, og som andre mennesker er. Men også ligesom, kan man sige, i hele verden. Så det er sådan på den måde en slags religiøs oplevelse, ligesom, som går ligesom tilbage, og som man også finder i tidligere, kan man sige, myster af forskellige art i forskellige religioner. Men når jeg siger det her, at jeg ligesom ikke har en følelse af, at den her sanseverden eksisterer, så har jeg en anden, kan man sige, meget sådan, på en måde, kropslig oplevelse. Og det er det, at alt, som ligesom er knogler i mig, altså alt det her bensystem, ikke så meget i hjernen egentlig, men mest ligesom hele, kan man sige, knoglesystemet, som ligesom arme, ben og brystkassen og rygsøjlen og alt det der, det får en slags bestemt karakter. Og det er ligesom, jeg oplever lidt på en måde, ligesom, at det er gennem knoglerne, ligesom, jeg trænger ind i en meget sådan finere verden, som består af en form for æter, som ligesom, som har den her tendens, at ligesom den løfter mig ud i universet, altså ud i stjerneverden. Sådan oplever jeg det senere, når ligesom oplevelsen er færdig. Så har jeg den her følelsen af, at ligesom, jeg kommer tilbage og bliver sådan helt, kan man sige, almindelig vågen, kan man sige på en måde. Så føler jeg ligesom det, at det ligesom at jeg ser tilbage, og så ser jeg ligesom ud i stjernerne, som er derude, og så oplever jeg, at det ligesom det var der, jeg kom fra. Så ligesom den har den her meget kosmologiske karakter på den her måde. Men det bliver ligesom, kan man sige, orkestreret og sat i scene ud fra nogle meget meget subtile kræfter, som lever i mine knogler. Og jeg lægger også ligesom mærke til, ligesom, til den der måde, det her foregår på. Det er ligesom, at det mineralske i verden, ligesom det er på en måde, det er ligesom på en måde også fortaber sig på en bestemt måde. Og ligesom så begynder det her knoglerne, ligesom, som er noget andet, meget fin æter nu. Og det er også noget, man kan se i afvand, altså nogle gange, at ligesom, når man kommer ind, og så se ind i den her verden her. Men det har ligesom den her karakter, at man ligesom, begynder at ekspandere, og så breder man sig ud i det her, kan man sige, stjerneunivers. Og så lever man derude. Samtidig så ligesom så kroppen ligesom så bliver ligesom presset en smule sammen, kan man sige på en måde. Det er ikke sådan, at det bliver presset igen, men det er ligesom den her meget fine følelse, at man bliver sammenfattet, kan man sige på en måde. Og så har man også den her skikkelse, at der står ligesom en skikkelse omkring en selv, så som ikke er en sådan fremmed skikkelse på den her måde, men det er ligesom, at man står selv uden for sig selv. Og der er også et tidspunkt, hvor jeg oplever ligesom, at jeg ser mig selv meget, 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 meget langt udefra. Og så ser jeg mig sådan helt almindelig, ligesom som jeg er, kan man sige, med tøj på og sådan ting. Og så kan jeg se, ligesom jeg står på jorden, og så er jeg forankret i hele den her, kan man sige, jordorganisation. Hele kloden, altså med planterne og alt det her, kan man sige, og så står jeg lige der. Og så er der sådan en anden del, så, som står uden for mig på den her måde. Og den er så ligesom genereret af den her knogle, fine substans, den her æter, som har sådan den her ekspansive kraft, men som mangler en hver form for, kan man sige, styrke og kraft, men det foregår på en sådan anti-agtig måde, kan man sige, som ligesom fuldstændig, der er ingen
lidenskaber, der er ikke noget, som jeg ønsker egentlig, kan man sige på en måde, fordi ligesom jeg har alt på en måde. Så det er fuldstændig sådan lidenskabsløst og ønskeløst og sådan ting, ikke? Og man bare er derinde, og man ligesom er sammen med de her væsener, som ligesom danner en sådan krets og lys omkring ind, og som lyser ind igen på forskellige måder. Og det er også meget sådan smukt. Efter den her, kan man sige, oplevelse, eller man skal kalde det for, så begynder jeg selvfølgelig igen at interessere mig for, ligesom, hvordan jeg skal forstå det her. Fordi altså for mig at se, så alle de her oplevelser, den her art, altså de kræver egentlig en sådan ret omfattende bearbejdelse. Og jeg har så tilladt mig selv ligesom, også at bruge tid på det sådan der, ikke? Og ligesom, hvor jeg så ligesom, har sat andre ting til side. For jeg synes, det her var vigtigere end mange andre ting. Og der begynder man at sige, så når man bearbejder sådan ting, så består det jo en del sig, at man ligesom på forskellige måder ligesom læser ting, som man har formodninger om, kunne ligesom gå i samme retning. Men det betyder også ligesom for mig, at ligesom det kan gå mere intenst ind i andre mennesker. Altså fordi, altså det der sådan oplevelser gør, kan man sige, på det praktiske plan, det er ligesom, at de gør det så, at man kan ligesom fordybe sig mere i omgivelserne, i andre mennesker, i det, der foregår i kulturen, når man ser film, teater og sådan ting. Men også ligesom det, der foregår i naturen. Og det er ligesom om, at når man ligesom kan gå ud i naturen for eksempel, så kan man se, at det i visse dele af årstiderne med forskellige typer blomster, fordi det er ikke alle blomster, det drejer sig om. Men det er en type sommerblomster på en vis måde. Men det kan man se, at ligesom den her sammenpristende og den her ekspansionskraft, kan man sige på måde, den kan man godt finde i visse dele af planteverdenen. Blandt andet med solsikker, kan man sige. Men også andre, som har lidt den her samme type blomster, som de har. Men samtidig så begynder jeg ligesom, man også ligesom at føle, at man ligesom kan stille sig ligesom nærmere ligesom mennesker og ligesom det, som lever på sådan en dybere plan i deres arver på mange måder. Samtidig så begynder jeg ligesom så også at opleve ligesom det, at det her, som ligesom på en måde som siger, har det med de her planetverden at gøre, og den her nye verden, altså de ligesom bliver integreret med hinanden, så ligesom at de på en vis måde kompletterer hinanden. Og det er også ligesom, jeg begynder at lægge mærke til, at det er forskellige mennesker, ligesom, som arbejder med sådan esoteriske ting, men også sådan almindelige mennesker, for nu at sige sådan, som ikke har sådan interesse af sådan nogle okkultisme og sådan ting, at de har ligesom nogen, kan man sige, i deres ligesom ønskeverden eller deres inderlighed, på en måde, så har de ligesom også ligesom nogle kræfter i sig selv, så, ligesom, så løfter de ud over deres hule og ligesom skaber en slags form for konstellation omkring det. Og den består ligesom i en slags kombination af de her kræfter, som findes derude i den her stjerneverden, som jeg kalder det for nu, og de her kræfter, som findes i den her planetariske verden eller den her klodeverden. Og der ser man så ligesom, at den her, kan man sige, kraft, som man så ligesom oplever i det esoteriske, som den her Kristuskraft, fordi den ligesom breder sig over hele verden, på den ene side, men også ligesom gennem hele historien, og ligesom man oplever også, ligesom den strømmer ind i fremtiden, og den ligesom, når man står overfor den, så mærker man ligesom, den har den her styrke eller kraft, som den kan se ligesom på en måde ind i uendeligheden, på en vis måde. Det er den ligesom også ligesom begynder man ligesom at mærke, ligesom, at den ligesom er noget, som gør sig gældende i det. Så ligesom det er meget sådan praktisk, altså ligesom det her på en eller anden måde, at man ligesom bliver klar over ligesom nogle andre sider af menneske, som man ligesom normalt ikke lægger mærke til. Men ikke fordi de ikke er der, sådan også i hverdagen, men det er ligesom, at det er ligesom noget, som ligesom går også lidt forbi. Og det ser man også ligesom, at det er den her, kan man sige, gestalt her, som så, vi kalder for den esoteriske Kristus, som går ind på den her måde, at ligesom han ligesom på en vis måde ligesom gør ting, eller går ligesom forbi os, men vi ligesom ikke lægger mærke til ham,
Men det er ikke sådan, at man skal ligesom gøre det til sådan religiøst problem og begynde at skinne på folk og sige sådan og sådan. Fordi ligesom, altså, man også oplever ligesom det, at, ligesom, at de her ting, det er nogen, som udvikler sig gennem årtusinder. Så man ligesom, kan man sige, har en fornemmelse af, at, ligesom, at det får også et indtryk af, at hvis man kommer over i det 4. 5. årtusind, så vil de her forskellige forhold, som der er i os, kan man sige, forholdet mellem vores tænkning, følelser og vores krop, og alt det, vi laver, altså det vil også forandre sig, hele vores aura-system vil forandre sig. Man ser for eksempel, at ens astrale, man ser ens farver omkring her, det den ligesom bliver noget, som alle mennesker ligesom på en vis måde kan gå ud af og træde ind i auraen, og så kan de ligesom, når de har brug for det, så kan de gå ind og orientere sig der, så kan de orientere sig ud fra kroppen og sådan ting. Men man skal ligesom ikke prøve at tænke det her sådan visuelt på en sådan måde. Fordi så bliver det sådan lidt underligt for, tror jeg, hvis man skal tænke, hvordan ser man så ud. Så bliver det sådan lidt science fiction-agtigt, og det synes jeg ikke så interessant. Den næste fase, så kan man sige, i det her så, det er, at jeg så ligesom, i en periode så her også, ligesom, så har jeg sådan nogle kriser med mit meditationsliv. Sådan at det ligesom, jeg ligesom bliver helt sådan ligesom, altså jeg kan ikke meditere mere, det er ligesom, at det hele kroppen ligesom går i stå, hele tænkningen, alt sammen, det går i stå. Altså ligesom, det kollapser på en vis måde. Altså alt det, som jeg, ligesom, man tror, man kan, det er ligesom, det har ingen gyldighed på en eller anden måde. Og det er i den her periode, jeg begynder at interessere mig for Teresa Avila, fordi at jeg synes, at mange af de der bøger, som man læser om meditation, altså de er sådan super optimistiske på en eller anden måde. De snakker bare om ekspansion, ekspansion og ekspansion og sådan ting, ikke? Og det er ligesom, det ligesom passer ikke helt med min erfaring. Og så begynder jeg ligesom interessere mig for Teresa Avila. I begyndelsen bare sådan praktisk på den måde, ligesom at jeg interesserer sig ikke så meget for hendes teologi og heller ikke for hendes ligesom, måde og ligesom, det her synsbevidsthed og sådan ting, fordi det synes jeg ikke rigtig, at jeg kunne bruge det noget. Men alligevel så kan jeg mærke, at derhånden, som jeg så læser Teresa Avila og ligesom ser på hendes, og det, jeg synes var godt ved hende, det er, at man ligesom kunne også ligesom, gennem hendes skrifter, kan man ligesom møde hende som et sådan menneske, som træder ind i møde, plus det her spirituelle ved det. Men så sker der ligesom det ud fra, og det er sådan en meget lang historie, som jeg ikke kan komme ind på her. Men så begynder jeg ligesom, og så oplever ligesom det på et eller andet tidspunkt, at jeg begynder ligesom at vågne om natten. Altså det vil sige, at jeg vågner op i min, kan man sige, aura på en vis vendt måde. Sådan ligesom, altså, og det der sådan set sker, så det er ligesom, at de forskellige dele af min aura, kan man sige på en måde, de ligesom går jeg ligesom ind i, og så går ligesom ud af den også på en måde, sådan som jeg lever ligesom der om natten, så mærker jeg, at jeg lever i min legemlighed, altså min krop, så lever jeg i min sjæl, altså i mit astrallegeme, kan man sige, og så lever jeg også i ligesom en højere del af mit, kan man sige, etterlegeme, som ligesom som jeg begyndte at udvikle sig, ligesom en slags overbliksverden, som jeg begynder at få. Og der får jeg så en sådan slags hjælper, eller hvad man skulle kalde det for, en slags person, som vejleder mig på den måde. Men det foregår ikke sådan, at det er en person sådan, i egentlig forstand, sådan med et ansigt, og som snakker latin, eller fransk, eller dansk, eller sådan ting. Men det foregår ligesom det på den måde, der, ligesom, at det hele, ligesom, kan man sige, på en måde, hele jorden åbner sig, og lidt på samme måde som i den her oplevelse, så begynder jeg ligesom at mærke, ligesom, at når jeg vågner, og så træder jeg ligesom ud af min krop på en måde, så kommer jeg ind i det, som man kalder for elementarverden, ligesom en slags stor verden, kan man sige, som omslutter jorden på en bestemt måde. Og som så er ligesom meget sådan, kan man sige, forbundet med hele vores levelighed. Ikke så meget, ligesom vi tænker på som levelighed, at man kan berøre og sådan ting, men det er som det hele vores måde at være organiseret på som kroppe, som fungerer med blod og lymfer og, kan man sige, sanser og kemi og alt det der, kan man sige på en måde.
Og så begynder jeg ligesom det, så begynder jeg ligesom så åbne mig så mod den her solverden på mest muligt, ligesom, fordi det her har forskellige faser. Altså den ene fase, den består i ligesom at jeg vågner sådan før klokken 3 om natten. Altså hvor jeg ligesom ser ligesom nogle bestemte ting der. Men så senere i det her forløb, så vågner jeg senere efter klokken 3 om natten. Det er derfor, jeg har den her teori, som jeg har luftet nogle gange i de her blogs, at ligesom, der sker nogle forskellige ting omkring 3-tiden, så sker der ligesom, altså, skift i den måde, man forholder sig til den oversandslige verden på. Og det er ligesom det, som jeg som bliver klar over her, eller som begynder at mærke, at det hele ligesom min levelighed, altså den får en helt anden karakter. Nogle gange så virker den sådan ligesom, når man ser på den ligesom ud fra den her tilstand, eller hvad man kalder det for, så nogle gange så kan den virke som om den er helt anderledes, altså som om den skulle være lavet af bark eller sådan ting, kan man sige på en vis måde, ligesom, den har ikke det der. Og så kan man se ligesom, hvordan ligesom, levenligheden så på en vis måde er bygget op helt systematisk, altså gennem en proces, gennem historien, kan man sige. Så begynder jeg også ligesom så efterhånden, og så får den her oplevelse ligesom, at den her soloplevelse, så, som jeg har talt om tidligere, den ligesom kommer ind i det her og skinner igennem, så man får den her oplevelse, at, det ligesom, at det solen ligesom den ligesom bevæger sig omkring jorden på en vis måde. Altså den, men fra, kan man sige, fra vest til øst, altså ligesom, kan man sige på en vis måde. Fordi ligesom, når solen går ned her, så går den under jorden på en vis måde, og så kommer den op igen. Og der er så lange perioder, ligesom, hvor mit, kan man sige, altså det er noget, som tilsvarer mit fysiske leve, kan man sige, som man ikke ser omtalt egentlig sådan rigtig i sådan en mindre esoteriske bøger, men man kan finde reminiscenser af det, synes jeg, hos i den vis grad i buddhistisk litteratur, men også i gammel. Altså man hører det ikke i dag, for eksempel i buddhismen, fordi det er ligesom ikke rigtig noget, ligesom, det går så meget op i mere. Men også hos Rudolf Steiner, vil jeg mene, og også hos Martinus, kan man ligesom ikke så meget direkte se det omtalt, men man kan mærke, når han taler om nogle ting, så kan man mærke, at det er ligesom noget af det samme erfaringsguds, han ligesom henter frem nogle gange. Og det sker så ligesom det, at man ligesom, så begynder man ligesom så opleve ligesom, at det ligesom det her solkræfter, ligesom, hvor de virker ind på jorden, og nogle gange for eksempel, så er det sådan, at jeg ligesom oplever ligesom, hvordan solen står op om morgenen, og hvordan den her sol så ligesom er forbundet med noget, som er meget mere historisk, og som går urlangt tilbage, kan man sige, altså helt ufattelig langt tilbage, så ligesom, og det er også ligesom den oplevelse, man har, når man oplever det, at man føler ligesom, at man ligesom bliver en person, som har en enormt, kan man sige, rækkevidde, både ligesom ind i den omgivende verden, den her, men også i den her mere horisontale verden, som strikker sig ligesom omkring det her ting. Og det her er faktisk en proces, som foregår over 4, 5, 6 år, tror jeg faktisk, den her, at jeg vågner på den her måde. Og så ligesom så bliver jeg som en slags form for belæring. Ja, jeg vil afslutte den her del af den her række ved at så sige ligesom bare lidt opsummerende, at altså det, jeg har talt om her, i den her to dele her, eller de her tre dele. Altså det har først været ligesom en slags, kan man sige, mere konceptuel del af det, og så har jeg så de to næste snakket mere om sådan nogle mere, kan man sige, kosmologiske dimensioner af det. Og for mig at se, så er det vigtigt, at man ligesom bevarer begge to. For ellers så får man, i hvert fald ud fra det studerende synspunkt, så får man ligesom et kan man sige, et ensidigt forhold til den her måde, den her skikkelse virker ind i vores liv, men også ligesom ind i historien på forskellige måder.